Velkommen til den her video i GeoGebra. I den her video vil jeg gerne vise, hvordan man konstruerer en højde i en trekant. Vi starter med at fjerne vores akser. Og når vi har fjernet vores akser, så tager vi fat i en eller anden trekant, så jeg konstruerer bare lige en eller anden helt fuldstændig tilfældig trekant. Så den har vi her. Og det vi så gerne vil lave, det er, at vi vil gerne lave en højde i trekanten. Lad os sige, at vi skal lave højden fra punktet C, og den skal så gå ned på linjen AB. Og for at gøre det, så går vi op i vores linjeværktøj heroppe, og så skal vi vælge den første, en vinkelret linje. Så jeg klikker på den, så klikker jeg på det punkt, som højden skal starte i, og så klikker jeg på den linje, som højden skal gå ned på. Jeg behøver ikke at klikke i nærheden af det punkt, den skal ramme. Så har jeg tegnet en linje, som er vinkelret. Nu mangler jeg bare at få lavet det om til en højde. Og for at gøre det, så skal jeg vælge mit skæringsværktøj herover i punkt skæringsværktøj. Og der skal jeg så vælge skæringen mellem den rette linje og grundlinjen i trekanten, eller grundlinjen til den højde. Nu kan jeg så konstruere mit linjestykke herover som højden. Jeg klikker på D, og jeg klikker på C. Hvis jeg så klikker herover på linjen, så jeg får den væk, så har vi der, og der har vi så højden i trekanten. Og det er så, vi kan så se herover, hvor lang den side er. Den er så 5,38. Og det var den her lektion.